Kylling på. Hvad har I lavet, drenge? Hvad er det for noget? Det er... Kan man ikke græs og salat? Baconsalat. Caesar-salat. Hvor ser det lækker ud. Caesar-salat. Hvad er det, I kan? Jeg har salat. Hvad har du lavet her, Helene? Kun salat. Hvad har du lavet, Ditte? Både salat og tomater og... Hvad laver I? Vi laver en dadelsnacks med bacon i. Det er lækker. Ej, hvor ser det lækker ud. Det er der. Hvad er der i? Dadler, chili eller aprikoser og bacon rundt om. Og det er mega lækkert. Fedt. Hej, René. Hej. Hvad laver du? Jamen, vi har gang i lidt bacon marmelade herovre. Som står og simrer. Og der er simpelthen en masse bacon og løg og hvidløg og så lidt andet godt snask i. Fedt. Hvad har vi i gryden? I gryden der har vi... Må vi se? Øj, nummer. Okse- og baconstuvning. Hvordan det skal det koge? Det har stået i 1,5 time nu, så det skal have 3,5 time mere. Fedt. Hvad laver I? Spiller du, Helene? Ja, jeg er mega god til det. Hvad har du i gryden, Kenneth? Bacon marmelade. Ej, hvor ser det lækker ud. Har det kogt i 4 timer, det der? Hvor lyder det bare lækkert. Hey. Fedt. Godt. Så er vi nået til aften. Hvad skal I vente på? Mad. Er I sultne? Ja. Skal vi lige se, hvad vi har i gryden? Jeps. Hvad har vi i gryden? Ej, vi har kartoffelmos i den ene gryde. Smagt til med fløde. Og i den anden gryde har vi vores ønskebrønd, der har stået og simret i 5,5 timer ud over bålet. Øj, det glæder vi bare lige til at det her. Øj, men nu kan vi bare ikke spise mere. Hvad siger du til det? Ej, tager du lige en lille portion mere? Ja. Ej, det er da heldigvis ikke så stor. Jeg er sulten. Er det her størrelse, den der? Og det er godt med sovs. Føler du som en mand i det? Ja. Ja, det var... Hvem har du behandlet det? Det var Sune. Er det Sune? Nyder han det? Han sover. Han sover. Nej, det sker bare ikke. Nej, det gør Hvorfor er det ild herude? Jeg tror, det er helt i bogen. Der er bål. Ej. Gryden med dejen er blevet sat over. Så skal vi snart aftenskaffe. Jeg vil også spise kakao og så drikke noget spinat bagefter. Så må vi se, om det smager godt. Okay. Ej, det er da okay. Jeg skal lige have din kommentar herovre på forsøget. Det gik ikke så godt. Hvad skete der? Jeg kunne bare ikke. Og så fik jeg mig til at grine, og så kastede jeg op. Kastede du op? Ej. Det var det ikke lidt lige. Ja. Yeah! Hold det fast. I ligner godt nogen, der er klædt ud til at skulle ud i polarnatten. Hvad skal der ske? Bacon. Vi skal ud og skyde med fireballs. Fireballs. Fireballs! Voldsomt fireball. Helene, hvorfor ser du sådan ud? Hvor er det, ja. Ser du først det nu? Skal vi ud og skyde med nogle fireballs? Ja, så er det så blevet morgen. Sune og Torsten, de er allerede i gang med at lave morgenmad, og opvasken er væk, og vi er egentlig langt i det, og der er lavet
varme i pejsen. Og så sidder René lige og varmer sig lidt her. Og har vi så herinde pigerne. De ligger alle sammen i deres soveposer. Alle mand. Hvorfor gør de det? Hvorfor vil I ligge op? Godmorgen, godmorgen. Vil I ligge op? Hej. Hvad laver I? Fejlæg. Og bål. Ja. I den kul. Ja. Det ser lækker ud. Helt vildt lækker. Skal vi starte morgenmad? Ja. Har I jo ikke længe nu, hva'? Nej, det er bare rart. Godmorgen. Godmorgen. Er I sultne? Ja. Hvad skal vi have? Hvad? Rester. Vi skal have rester. Eller alt, hvad der er tilbage. Ej, er der blevet bagt boller? Ja. Ej, hvor lækker. Og så er sådan nogle peber med æg i. Og så er der bacon. Bacon, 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 bacon. Kom der! Lokum Fransson! Det der sker nu, det er, at det er jo en primitiv hus med lokum. Og Nina, hun har været den første, der har fået spænden. Så det er hende, der har vundet chancen med at tømme den. Er det lækker, Nina? Ja? Tror jeg ikke. Lækker område herude. Vi er lige ved at gøre ren, inden turen går hjem med. Det var en super weekend. Tak for denne gang.